Jeg vil gerne have lov at præsentere musikken. Danny, som spiller guitar, ham har jeg kendt ud fra Havkærparken, hvor du var, og jeg var din kontaktpædagog dengang. Ja, det, allerede dengang der var Danny helt vildt interesseret i musik, og det er han stadigvæk, og det har du nærmest brugt al din tid til. Jeg har jo haft den ære af at være med i det tidligere band, som er for mange år siden sammen med Brian, hed Øl, Pølser og Popcorn, hvor de turnerede rundt i Japan i 3 uger. Og det er mennesker, som har nedsat funktionsevne, som spiller, og de er bare pissegode. Så det kan man altså ikke høre i musikken, fordi de er bare så gode til at være kreative. Kan man ikke høre de gode? Jo. Så jeg vil godt have lov at præsentere The Mumes. Chinatown af Johnny Madsen.
sorte fugle landede som en havn i Chinatown. Og ganske få af slagten så den komme. Så hun lukkede øjnene for fuglen snart en navn. Fik sin pels hver natten den var oppe.
Så skal vi en tur under byen, mine damer og herrer. Her kommer Under Byen.
Så skal vi have et nummer af Creedence Clearwater Revival, med damer og herrer, der hedder Have You Ever Seen the Rain? Come.
tog mig næsten helt nummer før jeg hørte. Jeg lå. Jo, ja. Men det var skide godt. Tak. Det er en rigtig kærlighedssang, nu ved jeg godt, der er corona, men ja. Ja, det er det. Det er vi også. Det siger de alle sammen. Ja, det er det. Det var okay, det var. Thank you.
Tak skal I have. Jeg skal udføre opmærksom på, at I har selv kun med, at I har lyst til at bygge noget. Så foregår det herovre med de to unge damer, der sidder og holder op her. Og ellers så får I endelig lyst til næste sang, som hedder Det siger sig selv. See you.
Ja, så skal vi have noget, der hedder Vi er dem, de andre ikke må lege med. Og den må jeg gerne danse med på, hvis I får lyst. Overset noget. Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi er et dårligt selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det er godt, at vi kan føle før og bruge den fantasi. Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi er et dårligt selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det er godt, at vi kan føle før og bruge den fantasi. Lille, vi er siden, vi var lille, nemmer, hundre,
Thanks.
the end of the line. Girls and men addict us all to me, I know. Midnight is the war, it's the war flow. Quizzes, dig it in. Blood of peace, it's Larry in. The sun is young. Ah,
Er det ikke bare en dejlig dag? Jo! Ja! Nu skal vi have et nummer, der hedder Sikke dejlig dag. Ja! Thank you.
der har nok til barn, mine damer og herrer. Skal vi have et nummer, der hedder Vimmerfløj? Mine damer og herrer, det er jo således, at vi bor i et lille, lille land, hvor det land, vi kan ikke lave en sang om. Og den sang hedder Danmark. Hvor er min
hvor du er, så velkommen her. Giv mig, hvem du er. Giv mig, hvor du er, så velkommen. For lang tid siden. Den hedder Jeg ved, jeg kan. Den handler om selvtillid. Så her kommer den. Yeah.
desværre nået dertil, hvor vi skal spille vores sidste nummer. Nej! Har jeg fået at vide min chokolade her på det. Og vi vil gerne have lov til at slutte af med et brag, så hvad skal vi tage? Det er slutte af med et rabalder, gør vi ikke det? Gør vi det? Vi tager rabalder stadig, mine damer og herrer. Yeah! Og stort tillykke med sølvbrillerne. Thank you.
Så må I ro. De står lige og diskuterer. Vi diskuterer aldrig, vi snakker bare. Ej, det var bare for sjov. Nå. Hvad siger I til at stå på en anden top? Ja! Skal vi gøre det? Så skal I op med mad jo. Det er godt. Shubiduas står på en anden top. Thank you.
gurken stå. Det er nok så slet ikke. Nå, det er Gud, hvor han er så.